På efterskolen Solgården har det i dag været taler, og det er for, at du holder som forstander, Christian Andersen. Og for, man kan sige, hvorfor holder du så nu her? Jamen, nu har vi været her som forstanderpar i 20 år. Og vi sagde egentlig, da vi startede her, at nu tager vi 10 år på Solgården. Og nu er vi så alligevel blevet fordoblet til 20. Så jeg synes egentlig, vi har været her længe. Men vi har haft 20 fantastiske år. Det er helt fantastisk at arbejde med unge mennesker på den her måde på en efterskole. Når det lige bliver nu, jamen så er det fordi, der var en anden stilling, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at søge som familiekonsulent. Og den har jeg søgt, og den har jeg fået. Og når det nu lige kunne falde sammen med, at vi har været her i 20 år, og er på den måde klar til, at der skal ske noget nyt, så er jeg meget, meget glad for, at det lige kunne lade sig gøre. Så jeg ser tilbage på et rigtigt arbejdsliv her, men glæder mig også til fremtiden. Det er jo sådan, den sidste dag på en efterskole, den kalder man stor tude i dag. Har du en tør i øjenkrogen i dag så? Altså, jeg må være ærlig og sige, at jeg kom ikke helt ud over, at min stemme den lige knækkede lidt, da jeg skulle sige lidt. Og det tror jeg, det er, fordi man er sådan lidt i sine følelser, og det fylder rigtig meget, det at have været her i så mange år. Men det er rigtigt, den store tude i dag, det er sådan, når eleverne de stopper på fredag. Og det, jeg kan ikke helt udelukke, at der også falder en tårer der. For et er at sige farvel til et elevhold. Det i sig selv, kan man sige, hårdt nok, men nu skal jeg så sige farvel til på en eller anden måde 20 elevhold, fordi nu stopper det endelig her på fredag, men vi kommer igennem det også, det tror jeg. Du har hele dit arbejdsliv her på Solgården haft Jesus med i dit arbejde, og kan forstå, at det skulle også blive ved med at have i de næste arbejde nu her. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg er så privilegeret, at jeg har været ansat i Luthersk Mission, både her, og det skal jeg også i fremtiden, og det er der også en del af de hilsner, der har været givet i dag, hvor man sådan giver et bibelvers og fortæller lidt om, at det er godt ikke at gå alene, men at Jesus han også går med i fremtiden. Så det er jeg meget, meget tryg ved og meget glad for, når det gælder fremtiden også. Har du noget, du lige vil have med på faldrevalier? Nej, men jeg vil bare... Jeg er sådan meget fyldt op. Jeg er fyldt af taknemmelighed over, at der er kommet så mange mennesker her. Der er jo netværk fra alle mulige steder, der er dukket op her i dag. Gamle elever, gamle elevforældre og folk fra Ringkøbing-Skjern Kommune her og alle mulige relationer. Det er jeg bare meget, meget taknemmelig for. Så jeg er meget fyldt op af taknemmelighed på en dag som den her.